Video. Er du klar, Mia? 1, 2, 3. Må jeg tage video der? Der er et hold der nu. Ja, det er det auch. Ja. Das ist überall. Ja, manchmal ist es Så fra der. Ej, hvor fedt, mand. Hej, Mike. Hej. I'm vloggen. Hey, I'm vloggen. Shit. Det er så pænt her. Er det ikke? Jo. Eller ved I, hvor Lukas er henne? Han er lidt over. Jeg tager video i stedet for. Det er alt for stort det her. Det er billeder ikke, så gør jeg ikke. Men jeg håber, det er ikke sådan. Jeg skal ikke sådan med. Okay. Det kører over vandet. Vi kan også. Okay, jeg får være sikker på Tror du, vi kan se? Jonas, jeg vinker for dig. Det er en vink. Jeg vinker, som du sagde. Ja, men hvor er han? Det ved jeg ikke. Nej, han er ikke der. Det kan jeg gøre på, han ikke er. Jeg tror, Jonas er... Jeg ved ikke, hvor du er. Stop.